Aarhus Oliefabrik har gennem mange år været en del af byens havnebillede. I dag eksisterer virksomheden under navnet Aarhus Karlshamn. Men det startede alt sammen for 150 år siden, og her fortæller statsarkivaren i Aarhus, Søren Bitz Christensen, om oliemøllens lange historie, der fik så stor betydning både for byens beskæftigelse og for byens kultur. Ja, nu står vi foran den fine skulptur af havnearbejderne, som blev lavet af Jens Galschiøt for nogle år siden. Og det er et rigtig fint sted at indlede fortællingen om Aarhus Oliefabrik, som fejrer sit 150 år i de her uger. Så vi skal altså tilbage til 1871 for at finde fabrikkens fødsel. Dengang hed det Aarhus Palmekernefabrik. Og det er derfor, det er et rigtig fint sted at stå her ved siden af havnearbejderne. Fordi havnearbejderne, de står her og slæber sheanødder. Og sheanødder kommer fra Afrika. Og det er netop nødder og palmekerner, som er, hvad skal man sige, starten på Aarhus Oliefabrik. Og derfor hed den altså også Aarhus Palmekernefabrik. Men den kommer selvfølgelig til at hedde Oliemøllen, og det er det, alle ældre aarhusianer kender virksomheden som. For 150 år siden, der lavede virksomheden først og fremmest foderkager til landbruget. Altså man pressede nødder sammen til sådan nogle store, hvad skal man sige, klumper, som man så serverede for kreaturer, sådan at de fik erstatningsfoder, så de ikke længere skulle ud og gå på marken. Og det er en stor forretning, men det er ikke den største forretning. Den største forretning virksomheden får, det er, at de 20 år senere lægger produktionen om og begynder først og fremmest at lave olie. Altså det, som er, hvad skal man sige, spildproduktet, når man presser kagerne. Og det der olie, det har man jo hele tiden haft. Men i 1890'erne, så finder man ud af, at her ligger der virkelig en stor og givtig virksomhed. For man kan bruge olien som sådan til rigtig mange fødevarer. Først og fremmest margarine. Og så får Aarhus Oliefabrik et tæt samarbejde med Otto Mønsteds margarinefabrik. Og det er ikke helt tilfældigt, fordi Otto Mønsted var en af virksomhedens grundlæggere. Aarhus Oliefabrik er nemlig etableret af en perlerække af de helt store købmænd fra Aarhus i slutningen af 1800-tallet. Hans Broge er en af dem, og Otto Mønsted er så en anden, og der er også en, der hedder Wulf, og der er en, der hedder Henrik Pontoppidan, og der er flere endnu. På baggrund af det hårde slid på oliemøllen satte virksomheden ind med såkaldte velfærdsøvelser til gavn for ikke blot de ansatte, men også Aarhus by. Nævnes kan Aarhus Stadion, Aarhus Universitet samt arbejderboligerne i Marienlund Haveby. Så oliefabrikken har altså haft et tungt ansvar, kan man sige, fordi de har haft arbejdere, der virkelig har taget det tunge slæb, men man har forsøgt at løfte det ansvar på forskellig vis igennem tiden.